Jamen, velkommen til endnu episode af Elbilholdet. Vi har fået lov til at låne et tv-studie her hos Hybrid Green Tech. De havde tilfældigvis et par elbilbrugere stående, så jeg tænkte, der hopper vi lige ind og laver en udsendelse. Ja. Og den kan man jo selvfølgelig se på vores kanal, så der er jo ingen grund til at gøre reklame til. Der kommer noget rigtig godt nørdet, hvor vi virkelig har presset dine hjerneceller lidt dækken. Det kan folk følge med. Men noget for øjet dukkede op her forleden. Der var vi ude, og den video kan man jo også se på vores kanal. First View af Polestar 4. Som jo udover at have et meget specielt design, det kan man finde af de andre videoer, vi kommer til at lave på den. Nu er der et First View af den. Den har for eksempel ingen bagrude, men vi skal nok lade være med at sælge den meget mere, men det er ret specielt. Men data på den, Daniel, for den kommer faktisk også med noget mindre program, end man normalt måske kender fra mange andre. Den har faktisk kun et batteri. Ja. Et størrelse batteri. Kan du ikke prøve at tage os igennem, hvad det er, den kommer til markedet med? Jo, den kommer som sagt med en batteristørrelse, et ret stort kan man sige, netto. Altså det vil sige, det kapacitet, der er til rådighed på 94 kWh. Det er ret meget. Ja. Til sammenligning kan man sige, Tesla Model Y Long Range har omkring 80 for eksempel. Ja, jeg tror BMW i4'en, som vi også lige er på vej på vores kanal, har jo nogle af 80, tror jeg, den store, ikke? Ja. Så det er et stort batteri. Det er et stort batteri, ja. Og det gør jo så også, at i single motorudgaven, altså hvor kun har en motor, der har den faktisk også en rækkevidde, der i hvert fald officielt er på 610 km, så den bryder den her 600 km grænse. Den anden udgave kommer med både en motor for og en motor bag. Giver så en lidt mindre rækkevidde, kvad de mange hestekræfter og motor, større, eller hvad noget ekstra motor. Til gengæld har den så også dobbelt så mange hestekræfter. Så hvis man ikke synes 272 er nok, så vi regnet ud før, som så bliver til 544, ja. Når man tager en anden, så tror jeg, man får noget for pengene her. Det bliver en voldsom bil at køre i hvert fald. Hvad hedder det nu? Andre sådan lidt spændende ting ved rent datamæssigt, alt udstyr og hvad hedder det nu, visuelt kan vi jo se andre steder, men den kan AC-lade, altså det vil sige, hvis på langsomme lader derhjemme med 22, hvis du har 22 kW trukket til boksen, og ellers hvis du er ude på de offentlige ladestander, der også kan levere, nogen kan levere 22, så kan du faktisk lade den ret hurtigt op der. Så kan det faktisk være en god bil til dig, som ikke har en lader derhjemme. Så kan du få ladet hurtigt op på langsomladerne. Lynladning topper den på 200 kW, så det også ligger sig også helt klart i den gode ende af feltet. Og for det meste rigeligt jo, altså når den piker på det der, tænker jeg. Den piker på 200, jeg har ikke set nogen ladekurve på den nu, så jeg ved ikke, hvor godt den, hvor stabil den, hvor lang tid den ligger på det. Men det er i hvert fald et rigtig fint udgangspunkt jo. Så har den lille single motor kan trække 1500 kilo. Det er jo alt rigeligt i de fleste tilfælde, tænker jeg. Det er i hvert fald til mere end havetraileren. Ja, du kan fylde den godt op i ja. hvert fald. Ja. Og hvis det ikke er nok, hvis du har en stor campingvogn, så kan den faktisk med dual motor, den kan faktisk trække 2000 kilo på krogen. Så der er i hvert fald rigeligt at gøre med. Og så jeg blev faktisk også lidt overrasket over bagagerumstørrelsen. Nu var jeg ikke ude at se den, men det råtal viser 526 liter for en egentlig, det er jo en sedan. Det er jo egentlig ret pænt. Ja, sedan coupé, de kalder den noget af den stil, ikke? Okay. Jo, men over 600 liter, så er du også godt kørende. Så er du godt kørende, ikke? Og den er jo faktisk, hvis vi tager data, den er jo faktisk voldsomt bred, Polestar 4'en. Den er jo et par centimeter bredere end de fleste biler, gennemsnitligt, det jeg har været inde og kigge på. Så det er, plads er ikke et problem i Polestar 4. Heller ikke kabinen går ud. Heller ikke kabinen, og heller ikke selvom det er en coupé. De har lavet nogle tiltag, også med deres panoramatag, som jo gør, at selvom der er ingen bagrude i, kommer der rent faktisk lys, men gør også, at du får den højde bag til. Okay. Nu er vi jo nogle af 80 høje hos to, eller mindst derunder. Ja. Vi får i hvert fald ingen problemer, heller ikke med vores børn, som vokser os over hovedet. Så der kan den noget. Ja, så det er faktisk måske, det kan nogle andre ting i Polestar 2. Ja, meget andet. Og du kan jo prøve, du har prisen der, eller er det en af de få, jeg faktisk kan huske i hovedet. Men de regner så faktisk med, at det her det bliver en volumenbil for dem, mere end Polestar 3'eren, som jo egentlig også er på vej, som jo så bare er en meget større bil og meget dyre bil. Ja, det er klart. Den starter fra 4'eren her starter på 465, ikke? 1000. Og en Polestar 3 starter på 725. Så det er klart, der er... Jeg er jo godt tvivl om de hoved, når man har set den, om de hoved får solgt en 3'er. Det må jeg indrømme. Jeg synes, man får
stort set det hele i fireren faktisk. Ja, okay. Og du kan jo så, hvis du har prisen der, hvis man træder op og gerne vil have den der dobbelt op på heste, så har den faktisk i gåseøjne kun en merpris på 30. Ja. Så det er jo, så den holder sig under den 500.000, hvilket selvfølgelig er mange penge, men du får det underlyn med også en voldsom bil. Og stor bil. Det er jo spændende at se, om det kommer til at køre lige så meget leasing. Han sagde, der kommer en leasingkampagne, men hvad den byder på, ved de jo ikke endnu. Nej, men priserne er så faste, og dem kan man jo også finde inde på vores hjemmeside, hvis man allerede vil ind og lure lidt på sammenligning. Men jeg tror den kan godt gå ind og blive altså, de sammenligner den selv med den nye Porsche Macan faktisk. Okay. Som bliver væsentligt dyrere også, ikke? Men her performancemæssigt, størrelsesmæssigt får du faktisk minimum det samme. Ja, det er meget vigtigt. Man kan starte på 770.000. Ja. Faktisk kun 408 heste, ja, så det er jo ingenting. Og hvad har Turbo Macan? Den har 584, og slår den Polestar. Ja. Den koster så også 1,18 million for en. Så man kan faktisk få, man kan få 2 Polestar 4 for den pris. Altså, for 2,5. Ja, 2,5, ja. Så ja, der tror jeg, det bliver det spændende at følge. Og de sagde, der kommer et leasingtilbud. Hvad det bliver på, det ved jeg ikke. Men jeg tror også, den kommer til at ramme godt ind i et firmabilsegment, faktisk. Ja, præcis. Hvor den sikkert vil være attraktiv at få fingrene i. Ja. Spændende. Ja. Men, det bliver spændende, og den kan prøve. Ja, det gør det. Jeg tror, nu er jeg selv, og det må vi jo ikke være anmeldt, men jeg er selv rigtig glad for toeren, så jeg tænker, at 4'eren også bliver rigtig god. Og man kan jo, som se, Jesper, vores makker, han har været ude at lave first review, er også på vores kanal samtidig med den her, så kan I jo gå ind og se lidt for lanceringen inde i deres space inde i København. Ja. Så slutter vi den her. Tak fordi I kiggede med. Tak til dig, Dan. Ja, tak for det også.